Skab brugerflader i AppLab. Hvis vi starter med figuren ude til højre, så kender du den sikkert. De fleste programmer består af en frontend, en backend og en database, for ikke at sige alle programmer. Det er ikke meningen, at vi vil have brugeren ned i hverken backend eller databasen, derfor den stiplede linje. Hvorimod frontend, det eller præsentationslaget, det er der, vi gør det lækkert for brugeren, svarende til en fin restaurant, hvor backend er køkkenet og databasen er opskrifterne og der, hvor de opbevarer madvarerne. Men frontend, det er der, hvor vi kredser for kunderne, hvor de kommer ind og sidder, og hvor alting er lækkert og pænt. Så det skal altså se flot ud. I AppLab, der findes der et område, hvor man kan skabe en frontend, altså de ting, som brugeren skal se. Og de ting, jeg vil vise dig, det er screens, altså de skærme, som man bruger. Og labels, det er til tekst. Tekstinput, det er der, hvor brugeren kan skrive et eller andet. Image, jamen det er billeder. Og så også knapper. Det er de ting, jeg kommer til at vise dig i AppLab. Jeg har oprettet mig som bruger på code.org, og så ser du den her brugerflade her, og jeg hopper ind i AppLab. Så laver den et projekt til mig. Start lige med at give det et fornuftigt navn. Jeg klikker på omdøb, og så kalder jeg det for, hvad skal vi kalde det? Frontend. Du kan kalde det, hvad du vil, bare du kalder det et eller andet. Og jeg siger gem, så langt, så godt. Så vil jeg over, eller rettere, de her tre knapper heroppe, code, design og data, det svarer fuldstændig til backend, frontend og database. Og hvor skal jeg arbejde henne? Jeg skal arbejde i frontend, så jeg klikker på design. Nedenunder her, der står der screen 1. Og det betyder, at det er den første skærm, som jeg arbejder med. Og nu vil jeg prøve at lege lidt med den. Jeg starter med at tage en label her, og så trækker jeg den over. Den ser ikke særlig stor ud. Men herover der har jeg nogle properties. ID, det er et identifikationsnavn. Vi kan kalde den, hvad vi vil. Bare alting hedder noget forskelligt. Tekst, der vil jeg skrive forside. Og width og height, den bestemmer jeg selv. Men jeg ved tilfældigvis, at 320 pixels og pixels, det er en prik på skærmen. Det er bredden på skærmen. Height, skal vi sætte den til 50, så fylder den lidt. Og x-position, det vil sige, der hvor den starter, sætter jeg til 0. Og y-position sætter jeg også til 0. Lad os lige prøve et øjeblik at se, hvad der er sket. Hvis du kigger over til venstre, så kan du se, at der står forside. Det fylder ikke ret meget, men den der label, den er altså blevet lidt større. Så jeg går lidt længere ned. Skal vi give det en tekstfarve? Jeg tror faktisk, hvis jeg klikker på den, så får jeg noget frem. Den er jeg ikke helt tilfreds med. Jeg tror, jeg giver den en rød tekstfarve. Ja, sådan en rød en der. Bemærk, at den får en 6-cifret kode med havelåg foran. Alle farver har en 6-cifret kode. Hvis nu kunne den her udenad. For eksempel ved jeg, at FF0000, det er ren rød. Det kunne jeg for eksempel bruge. Nu teksten rød, men jeg synes ikke særlig meget om størrelsen, så jeg gør den større. Det kan jeg gøre hernede under font size. Ja, det var straks bedre. Og fik vi den op i den, så den kan ses. Og text alignment, den skal være centreret. Og så kunne jeg egentlig også godt tænke mig, at baggrunden fik en anden farve. Background color, den klikker jeg på her. Det får jeg ikke meget ud af. Hvis jeg nu sletter det, så kom den der frem, og så tror jeg, jeg vil give den sådan en mere blå farve, sådan en der. Fint. Nu har jeg lavet en label. Så label, den bruger jeg altså til, hvis jeg vil have tekst, som brugeren skal læse på skærmen. Det næste ting, jeg viser, det er, jeg kunne godt tænke mig at sætte billedet ind. Så trækker jeg image ind her. Det skal være så stort. Og, jamen, så skal vi jo have et billede ind. Og jeg har heldigvis fundet et meget, meget smukt billede af min verdens bedste fodboldhold, faktisk. Nu skal jeg lige finde den her under billeder. Ja, yeah, der har vi den sørme. AGF. Og den sætter jeg ind. Ja. Så har jeg sat AGF-logoet ind. Er det ikke smukt? Men bemærk, at jeg godt kan klikke på screen. Den kan jeg også give en anden baggrundsfarve. Jeg skal nok holde mig for gul. Det er jo Brøndbys farve, men den kunne få en meget, meget lys blå. Hvis det skulle være sådan der. Så ser det allerede fornuftigt ud. Jeg sætter lige en knap ind. Og den kan jeg give teksten til næste. Til næste.
side. Hvis jeg vil, kan jeg selvfølgelig gøre knappen større. Sådan der. Så er den pæn. Nu vil jeg gerne lave en screen 2. New screen. Den hedder så screen 2. Den kunne jeg kalde noget andet, men køb billetter. Og labels, hvis jeg vil have en overskrift. Der kunne jeg sætte tekst ind. Og lad os kalde den et eller andet. Køb billetter. Og så videre og så videre. Så kunne jeg gøre hele det her en gang til. Jeg kunne sætte... skal vi lige sætte os derovre og gøre os lidt større. Men jeg kan formatere, det vil sige give den tekst størrelse, gørelse og farve, som det passer mig. Så hvis vi nu forestiller os, at brugeren skulle købe nogle billetter, så kunne jeg for eksempel skrive her, antal billetter. Så skal vi lige have den lidt større. Nu gør jeg det ikke så pænt som før, for det er ikke det, jeg går op i lige nu. Jeg går op i at vise dig, at du kunne for eksempel så kan du bruge tekstinput. Det kunne jeg sætte nedenunder her. Og tekstinput, der vil brugeren kunne skrive noget. Hvis brugeren for eksempel vil købe 10 billetter til næste AGF-kamp, jamen så kunne de købe det her. Så kunne de skrive 10 herinde. Og så kunne man sætte en knap ind senere, hvor man så skrev køb. Og så vil man kunne få, så vil man købe den, hvis man lavede alt det koden, der hører til. Men hold fast i. Labels til overskrifter. Antal billetter og alle mulige slags overskrifter, eller bare tekst, som brugeren skal se, og tekstinput, hvis brugeren skal indtaste et eller andet. Nu vil jeg lige gøre en sidste ting. Jeg hopper tilbage til screen 1 her. Jeg vil gerne vise dig, hvordan man kunne klikke fra den ene til den anden. Så derfor går jeg ind under min knap her, og så går jeg over under events og siger insert en show code. Jeg skal nok vise dig meget mere om det her i den efterfølgende video, men du får lige en smagsprøve her. Så jeg tager herfra, så tager jeg den, der hedder Set Screen. Der var den. Og så vælger jeg Screen ID, og den hedder Køb Billetter. Der. Så er den i orden. Jeg prøver på at køre den. Det skal man altid gøre, når man skal teste ting i AppLab. Her er forsiden så smuk, så smuk, så smuk. Og hvis jeg klikker på til næste side, jamen så vil du kunne komme over på det, som jeg lavede som screen 2. Sådan arbejder man i frontend i AppLab. God fornøjelse.